Okay, så sagen er den, at min bedre halvdel Alex, han har besluttet, at han ikke kan lave videoer længere. Og så spurgte jeg sådan, hvorfor slutte det bedste, der nogensinde er sket for dig. Som altså er de her videoer. Og hans svar var, at han ikke kunne lide bagte kartofler. Altså kartoflerne, ikke kanalen. Dem man spiser. Men at det gjorde ondt. Det gjorde ondt på mig. Psykisk. Og fysisk. Så jeg tænkte, okay, jeg kan enten bare leve mit liv uden det her, uden alt det her, eller jeg kan fortsætte bagte kartofler. Og ved du hvad, det er lige det, jeg har tænkt mig at gøre. Der kommer meget mere. Der kommer så meget mere. I forstår det slet ikke. Så vi ses på den anden side. Jaks out.